bedste råd, jeg kunne give mig selv, da jeg skulle til at starte på universitetet, det var, at jeg skulle ikke være så nervøs, for det skal nok gå det hele. Man skal ikke være bange for, at man ikke kender nogen mennesker, fordi det kommer du til. Alle folk er interesserede i at få nogle relationer herude, så alle folk vil gerne snakke godt med alle. Og rent fagligt, så lærer du det, du har brug for at lære. Altså, det er ikke sådan, at de forventer, at du har en hel rygsæk med alle de værktøjer, du skal bruge. Dem får du herude, og du kan altid spørge om hjælp, og så vil de rigtig gerne hjælpe dig. Så man skal ikke være så bange for, at det bliver, selvom man skal stå og være ansvarlig herude, så får man også hjælp. Det er ikke sådan, at man bare står helt alene om det herude. Så altså, man skal ikke være så nervøs.